Let's go. USP. Let's get it. Oh, Stat Trek solved up. Oh. Stat Trek. Oh, jeg tror, den er helt brand new, den der. Det var rimelig flot, den der, jeg fik. Det er den her, så skal det. Jeg valgte den rigtige rækkefølge. Chosen. Og jeg mangler også lige sådan en her, det er derfor. Hvorfor er to af den samme streg? Hvorfor er det der? Den er ny, den der. Den er ny, og sådan det bare. Og så tager vi nummer 3. Og nummer sidst. Er lige med. Equal. Nej. Er det sådan, man gør? Ja, det er sådan, man gør. Det er jo det, jeg har gjort. Årh... Det er flot. Årh, der er dødt i hovedet på. Det er fordi, jeg gjorde det forkert række. Det er først kigen, som det sidste, og så nummer 3. Og så trykker man lige her. 3 gange. Og det var 4. Det er nu i stedet for. Easy. Årh... Nå, fik jeg FS7 i alt. Ej, de har fået sådan en. Eww. Nå. Så de virker ikke skidt, de tager random. Hey, bad. Åh, oh, det får blive stat tracking. Okay. Hey, bad, please. I want to suck my dick. Har vi overhovedet kørt forbi en kniv på noget tidspunkt? Nej, overhovedet ikke. Det har vi. Den her kniv, det gider ikke dukke op. Potion. Jeg har hørt, der er sådan en hack, hvis man gør det med os. Okay. Hvad hack, du? Det var så lige et lander helt, så bare lige fortryd. Prøv at gøre det. Prøv at gøre lort nu. Så prøv at gøre det. Okay. Ja, det er rigtigt. Når vi kan se, hvad det er for lort, så trykker vi bare her. Ja, det er lort. Nej, vi kan videre. Nej! Vi kan videre! Oh, ja. Kom nu, kniv! Jeg får en kniv, og så vinder jeg. Se der, den er rig! Eller fra Nelly. Årh. Jeg fik dog. Kom så. Altså, det var i det mindste en... Det er den faktisk også. Tak, den er faktisk ikke værd. Den er faktisk ikke værd. Den er faktisk ikke værd. Den er ikke værd. Jeg er bare så glad for det. Det var bare pissegodt.